Ja, det må man godt. Hvordan kan man op derovre? Er det ikke en baby? Jeg tror, der er en, der er med her. Det er den beauty, den er. Jeg giver bare den ene i gang. Se, den her elsker det her. Han vil bare gerne have en stor klat. Okay, den er fint. Ja. Ja. Det var helt.